Jeg hørte noget om, at de snakkede om at få forældrefremmedgørelse skrevet ind i forældreansvarsloven. Det er et problem. Nu skal jeg fortælle dig, hvorfor. Fordi pointen er lidt, når det sker, så bliver det en retssag, typisk. Så skal en psykolog stå og sige, det er forældrefremmedgørelse, eller det er ikke forældrefremmedgørelse. Bevis det ene eller det andet. For eller imod. Forældrefremmedgørelse er ikke videnskabeligt anerkendt. Det er ikke noget eksisterende. Det er ikke noget videnskabeligt begreb. Det vil sige, det kan diskuteres frem og tilbage. Og psykologer er forpligtet til, ifølge deres etiske retningslinjer, kun at bruge anerkendt psykologi. Baseret sig på videnskab. For ikke at skade folk og deres kunder, klienter. Det vil sige, der vil ikke nogensinde komme en psykolog, som siger, der vil helt sikkert blive stillet spørgsmål, så der kommer ind og siger, det er forældrefremmedgørelse. Så vil modparten sikkert sige, nej, det er bare fordi vedkommende er en frygtelig forælder. Det er børnenes frie vilje. De skal ikke tvinges til samvær. Men så vil forældre vil jo så modargumentere at have en anden psykolog indtil, eller et eller andet. Og så kan man sige, i bund og grund, hvis de ikke er enige, så skal der måske en tredje psykolog på. Men du kan ikke få nogen psykolog til at stå og advokere for at få lov til at sige, det er det helt sikkert. Det bliver aldrig, fordi så anvender psykologen ikke i videnskabeligt funderet ting. Det vil sige, kan blive indklaget for et psykolognævnet og miste sin autorisation som psykolog, miste sin forretning, miste sin spildeuddannelse. Og tro mig, de forældre, som ikke ønsker, at der skal være kontakt med begge sider af familien, eller børnene de er ikke bange for at lade tage en psykolog med nedfaldet og straffe vedkommende. Det synes jeg bare, man skal have overvejet at have med når nu vi snakker om at få forældrefremmedgørelse med i loven. Men du kan ikke bevise det. I og med, at det ikke er videnskab, kan det ikke nogen, der kan sige, at det er sandt nogensinde. Der er nogen, ja. Det er lidt ligesom, hvis man siger, hvis nu er der biler har kørt for stærkt, og måler de kilometer i timen, og politiet måler dig så, at du kører for stærkt på motorvejen, du kører 110, så siger mit speedometer har vist kun 22, så kan jeg ikke blive dømt. Eller, det er fordi det målte sømil per time, eller noget andet. Det er noget, jeg har bare sat en tusstreg på 20. Det viser den altid. Så i og med, at det ikke er noget, der er eksakt og kan bevises, så er det ikke noget, der kan modbevises. Det vil sige, det vil ikke bringe nogen ændringer. Børn vil bare stadigvæk blive misbrugt i familieretten og blive lokket til at skabe en tværgående alliance med deres ene forældre, skabe en pervers trekant for at tilfredsstille vedkommendes følelser og behov, og så afskære den anden forælder. Så de bliver trianguleret. Og dermed skaber børnene en familiestruktur, som er identisk til en familie, hvor at en forælder er død. Og det er jo så barnet, der selv slår den forælder ihjel. Men det er også en falsk. Forældrene er ikke slået ihjel som sådan. Det er et falsk problem. En falsk ting, der bliver stillet op. Og hvor er det, man lærer det som barn? Hvor er det, vi lærer, hvordan det skal være som forældre? Det lærer vi i vores barndom, i vores egen familie. Det er et socialt arv, som vi videre og giver videre til vores børn. Jeg hedder Ken Nielsen, coach. Jeg kan snakke en masse med om det her. Men jeg synes bare lige, at jeg vil lave den her lille opslag, fordi jeg synes, jeg har set det her forældrefremmedgørelse blive debatteret om at skulle være med i forældreansvarsloven. Og det vil være et problem, hvis det er det. Brug anerkendt psykologi. Brug anerkendt videnskab. Hvorfor bruger de ikke familiesystemterapi i familieretten? Det kan man stille spørgsmål til. Det er en anden diskussion. God weekend.